Selv han også. Par 4, det er godt, det er godt varmt. Hvad så, kammerat? Skal jeg have en øl, eller hvad? Ja, så kommer jeg. Hvad, vil du være med til at spille? Det kan ikke bare passe jeres eget pis. Jo. Klaas. Ja, jeg skal nok komme. Ja. Jeg kommer nu. Hvad fanden er det her? Jeg har lige... Stop dig selv. Det her. Det var sidste chance. Ja, klokken den er ved at være mange. Jeg må også... Ja. Jeg må se at komme hjem af. Vi ses bare i morgen, jo. Ja, vi ses. Så må du have det... Tommy! Husk din madpakke. Tak skal du have. Du er en gutter, mand.